Modellen her illustrerer læremiddels betydning for undervisning og elevernes læring. Den ydre har med læremidlet at gøre, og hvordan man bruger det i fællesskaberne og i kommunikationen i undervisningssituationen. Den indre har med eleven at gøre, det er den kognitive udvikling, kan man sige, og det er afgørende for elevernes læring. Hensigten med læremiddels udtryk, altså den ydre repræsentation, er at gøre indtryk på eleven, den indre repræsentation, så han eller hun kan lære noget. Og de ydre bliver til indre, når eleven oplever, erfarer og erkender med afsæt i læremidlet. Alt efter de ydre repræsentationsformer kan læremidlet både igangsætte og understøtte processen og gøre det nemmere for eleven at huske og bearbejde indholdet i læremidlet. Elevens forforståelse skal være på plads. Det må ikke starte med at være for abstrakt, men det skal altså starte fra det konkrete hernede og gå opad mod det mere abstrakte. Hvis der er for mange tomme pladser, så må læreren altså have for øje, at når hun planlægger og gennemfører og evaluerer undervisningen, at eleven skal have de kognitive forudsætninger for at forstå det, for ellers lærer eleven simpelthen ingenting. Hun skal altså udfylde de tomme pladser for eleven. Læremidlet skal gerne starte med at være konkret, og så lige så stille bygge en abstrakthed op, så eleven oplever, erfarer og erkender. Oplevelserne er den tavse viden, som eleven gerne skulle gøre sig nye erfaringer med, og derefter reflektere over, så det bliver til en erkendelse hos eleven. Det er typisk i samspil mellem flere af de her repræsentationsformer, at eleven når frem til nye erkendelser. Hvis læreren har fokus på den her model i planlægningen og gennemførelsen og evalueringen af undervisningen med afsæt i et læremiddel, så skulle eleverne gerne have mulighed for at lære.